Frederik Hiler, første Superliga-kontrakt. Tillykke med det. Hvordan er det at have lavet den her aftale med AGF? det, er, det er super fedt. Jeg er mega stolt og, og glad for, at det, der, der er faldet noget på plads. Du er aarhus vokser op i, i Vejleby. Hvordan er det at have lavet en senior-kontrakt med byens hold? det, er jo, det er jo kæmpe stort. Jeg kan huske, at det er noget, jeg drømte om, siden jeg var helt lille. Der man så var folk som Nando og Jimmy Wright og sådan noget. Så det, det er kæmpe stort, at man skal lige, sådan, lige, lige lande. Du har fået debut på Superligaen, men hvad er sådan målene nu her, når man sådan får en fuldtids fuldtidskontrakt? Hvor er det, du ser for dig ude i horisonten? Altså mit mål, det er helt klart at komme ind på holdet og så arbejde hårdt og så forhåbentlig komme ind og spille på stadion hurtigst muligt. Det er noget, jeg, jeg ser frem til, og jeg håber, at det, det snart kommer, fordi det, det vil det blive kæmpe stort. Så hvad skal fremtiden bringe for sådan en ung mand på sin første Superliga-kontrakt? Det skal en masse hårdt arbejde og så en, en god portion succes ned på stadion.